forpligtende fællesskab, det betyder vel, at man er forpligtet til at byde, om ikke byde ind med noget, så i hvert fald ikke at være asocial. Det betyder, at man sådan skal være lidt social. Deltage i timerne. Ja. Altså, fællesskab for mig har ikke så meget med timerne at gøre, men mere sådan det der med, at man ikke sidder på hver sin iPad i hver sit hjørne, men at man måske er lidt sammen, og måske spiller noget fodbold eller taler sammen eller noget. Eller noget gruppesamarbejde i timen. Ja. Et fællesskab er vel også, når man er hjemme hos hinanden, som for eksempel, hvis man har en legeaftale eller noget. Det synes jeg i hvert fald er rigtig fedt, at der er så meget fællesskab på skolen. Meget mere end der, hvor jeg kom fra.